test fully stream. No opening. Wrote. Det ser sgu da bedre og bedre ud, men Nå. Så en krog. Ja. Så. Til at stå her, er det sprøjtvæske, eller hvad er det? Og gøde? Ja. Ja, det er ukrudtsmidlet. Det haster med at få den der nummer 2 maskine bygget op, Christian. Fordi når man står ikke var her, der har jeg været inde og spille en god times 10 her. Ikke? Ja. Der har aldrig slået en forkert skid. Nu er det samme igen, lige så snart vi streamer. Ja. Der er ingen tvivl. Jamen, så ved vi, hvad det er. Ja. Jeg kan godt give mig til at flytte den anden der. Vi prøver lige igen. Lyder du kommer til? Ja. Det lyder vist fint nu. Kan du egentlig høre musikken lidt? Ja, det er stille og roligt. Så kan det da få lov at køre i baggrunden i stedet for. Når det skal være så vanskeligt. Ved du om Hotbed han kom på? Det gør han ikke, det tror jeg ikke. Hvad? Han er ude og slå græs i dag. Nå. Så det tror jeg sgu ikke, du. Ja, det kunne være fedt. Det er bare spillet fuldstændig, når det kommer over på den anden. Det er et problem, jeg nok har med den. Det er nok grafikkortet. Der er ikke display på, og de der er kun HDMI. Jamen, det er også lige godt. Det er kun 60 Hz. Jeg mener du ikke, det giver mig problemer? Nej. Blev han egentlig færdig med den om hans 16 i går? Ja, det har jeg ikke gjort da. Ja. Åh, okay. Så er det en pakke her i plads. Ja, det kan være i langt for at blive bænende. Ja.
du til at kigge til kogbrødderen? Ja, for jeg er over nu. Vi skal lige tanke lidt op. Ja. Det gik ikke så godt. Nej. Det er faktisk snart med den her overkørselsvogn der. Ja, det er sgu. Så er vi fri for de tønder og det der pis. Ja. Og hvor er nu den her hen? For satan, det kan man jo bruge snejdervognen til, de kan jo tage gødning. Det er der en aldrig lige bidt mærke i. Det er rigtigt. Og den der, den kan sgu da tage 10 tons. Nå, det hjælper da lige lidt på vores problemer. Nå. Nogle af de der maskiner, vi ikke bruger så tit, dem kan vi godt sætte ned i de to nye huse dernede, eller hvad? Jo. Tænker jeg også. Vi kan få lidt væk her fra vore. Jeg har godt også frimt over ved køben. Ja. Det har jeg også haft i dag, indtil det her det bliver startet op. Så det er det, der skal til. Skal jeg ikke få den her? Kan jeg bare ikke køre. Det er kun højt i mange gange. Det er vi i hvert fald nok er med på det nye lager. Det nye lager? Ja, de er dernede og ude bagved derude, Christian, hvis du kører længere ud af vejen. Jo, men okay. Vi skal have brugt det i siloen først, for det skal gå til. Alle andre, vi skal tåle at stå. Sådan Emil, det er fanden hyld med blære og køretøj. Husk da lige at sende os et køretøj. Hold kæft, det billede. Ja, det er sgu en handkat. Kør lige ned, og så får den der fyldt op, så. Ja. Eller op, eller hvad fanden vi kalder det? Det var satan nede med hurtigt. Med eller uden pot.
For satan i helvede. Godt binde din telefon fast uden på vinduet, og så lige lave en videooptagelse af det, vi kunne få hertil. Det er kraftigt, at få et blankt røg på den her set, det gør så. Den der nye 84, nu tror jeg nok, det var de fik. Ja, det er det alene hjemme, der er for mig et. Det kan få gamle mand til at få tårer i øjnene. Altså, skal jeg bare have hej her i, eller hvad? Hvad snakker vi om? Køren? Ja. Ja, hej. Det er bare fordi, der er straw her i nu. Jeg ved ikke, om det er det samme. Nej, straw, det er jo halv. Ja, men så skal jeg ikke have det her. Jo, hej, det er en mand. Er du ved at blande foder til den? Nej. Hvad er du så ved? Det er jo ikke det der ligger inde på deres... ligger inde på jorden, det. Skal jeg lige kigge... Jamen, de er fyldt helt op, Christian. Jamen, det ved jeg godt, men det er bare for at fylde den her op. Nå, jamen, der skal jo halm og... Ja, det der hedder straw. Ja. Og så skal der jo noget hø i, og noget græs. Ja, enten græs eller hø, og så noget ensilageballer. Vi snakker ikke helt om det samme, så. Jo. Det er for øjnene, de ikke skal blive træt. Mine øjne, de kan godt blive irriteret af det der blå lys der, eller det der stråleværk, der kommer ud af skærmen. Og så jeg sidder med det her, så bliver jeg ikke generet af det overhovedet. Det er som derfor, Anders. Jamen, så vent med det, så kan jeg flytte mig over og blande. Yes. Kan jeg også. Det er bare faktisk, man skal have det software til at køre på to maskiner, men det er ikke noget værd. Nej, så længe din ikke skal trække det. Ja. Ja, og alt det, vi har sat op på den her, det skal jo stadigvæk køre her. På den der år skal jeg jo bare gribe det. Mm. Så det er sådan set... Man siger, at jeg er meget lav. Så skal jeg lige have skruet op på den igen, måske tro. Jeg kan sgu da ikke skrue højere op foran. Er jeg lav i, når jeg snakker? Ja, man kan blive galt. Og det er blevet lige nødt til at mute dig herinde. Ja. Lige øjeblik, Anders. Kan du høre, Christian? Eller hvordan ser det ud? Er jeg lav, Christian, eller hvad? Ja, lidt. Hvad helvede kan jeg gøre ved det? Anders har ret. Hvad fanden kan jeg gøre ved det, når den står på fuld skrue? Lige øjeblik, Anders. Så skal du prøve at skrue lidt ned på det her... musikken? Endgame musik, eller kan... eller... ved lyden? Vehicle volume. Ja,
Hjælp, det er Anders. Vi er nødt til lige at høre ham. Kan du høre, om det bliver bedre? Jeg skal ikke lide, om han er her mere. Jeg kan egentlig godt se der, at men jeg synes, når jeg snakker almindeligt, så går den da helt op i det gule felt der på Streamlabs. Er der noget inde i Streamlabs, jeg kan pille ved? Så skal det være din mikrofon derinde. Bummelum bum. Det kan jeg nok ikke gøre, mens det kører her, kan jeg? Ja. Audio. Output. Nej. Du er lige snart en time, Johan, så skal jeg lige gå hurtigt. Jeg har skudt den gær, mens den kører. Den er oppe på den øverste skærm, Christian. Eller men du skal herover, ikke? Fanden, du blev lige host. Ej, han hoster også for mig, ikke han ikke? Ja, tak for det. Det må vi kigge på i morgen, Christian. Ja. Nu kommer jeg ud af mit køretøj, det pisse. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvordan den smækker sgu da helt op midt i det gule der. Bum bum bum. JPC.dk. Jamen velkommen til. Jeg kan få det her til at funste igen. Den har sgu drillet mig noget i dag, GPS'en der. Faktisk. Sådan der. Viking! Der er halvfede ikoner, han ligger inde med der. Sådan der. Hvor skal du hen? Jamen jeg ved sgu lige, den driller lidt, fordi der hun heller ikke lave de der banestreger i dag. Nå.
vide, hvordan fanden man går ind og laver det der, så man er host for en anden. Kommer vi nok til at skal have en forklaring på et tidspunkt. Ja, vi er forholdsvis nye til det her. Ja, det er det. Spændende at se, hvor meget kambolage der bliver med den nu i YouTube. Ja. De er godt nok ikke nemme at blive skære med. Om det der, der er gang i majsen, kan jeg se. Ja, nu kommer de sgu da endelig. Vi skal da også til at snart hen, hvor vi kan få det skiværk fyldt op. PC.dk, der er det muligt, at du kunne have lyst til lige at fortælle lidt om, hvordan det der hostværk der, det fungerer, fordi det er vi sgu da nok rimelig grønne i. Jeg er slet ikke sikker, han er her jo. Pedersen, velkommen til. Tak for følgningen. Halløjsa, Pedersen. Ah, du Olav Bix. Se om du laver dit arbejde fint. Nå. Og jeg prøver. Ej, det ser fint ud. Går godt. Åh, det skulle lige før jeg købte sølen, da. Har du fået sådan en der for at køre i søen? Ja, det kan du i princippet godt. Men? Ja, hvad er men? At vi snart skal i seng? Inde på Twitch, der kan du i hvert fald hente vores mods til næste gang, vi kommer på. Hvis du går ned under Twitchen, der er link, hvor modsen de står, eller hvor du kan trykke mods. Så kan du downloade dem alle sammen, vi spiller med derinde fra, og der ligger de på OnDrive. Der at bare markere dem alle sammen, og så trykke download. Hvor meget har du tilbage? Skal du fyldes op af et eller andet? Nej, jeg har 9 tons, så jeg er faktisk sikker på, at der er nok til det stykke her også. Ja. Kan du ikke købe den der store vogn dernede? Hvad er det for en stor vogn? Den der kører noget mere i. Jo, det kan jeg som godt, men vi skal ikke bruge den lige nu. Nu er jeg færdig, når jeg er færdig med det stykke her, så skal vi bare vente. Så havde vi den. Ja. Der kan vi lige følges ned efter en gang. Og I kan se, at vi er ude at købe. Har du set, at der er noget, der skal sprøjtes ukrudt? Nej, jeg er lige på gang med en 2,2 liter dunk. Er du så tørstig? Ja. Fik du styr på det med modsen, Pedersen? Det er sandt nok, at han ikke laver de striber der, og det er kraftigt nok til at se, hvor man skal... Er Max 7 vores? Nej.
Sådan. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Men jeg kunne godt forestille mig, at Mark 10 og 11, de var ved, hvordan de kunne trænge til noget. Nej, undskyld mig. 11? Ja. Eller var 5, der var ved at strive igen. Det kan jeg sgu ikke lige huske. Nej, det er 6 eller 8. Jeg er over, at jeg ikke kan få den der standard, det retter det der alværk nogle steder. Kan det? Nej. Der er ingen, der har det på lager, og der er ingen, der kan garantere, at den kommer inden for 30 der. Så enten så er fabrikken der, der er lukket eller et eller andet, ellers så ved jeg da ikke, hvad der går galt. Vi skal lige have sat os ind i det, hvad det der med det værd, der det betyder, Christian. Hvordan vi får det, hvordan det fungerer. Ja. Jeg troede egentlig ikke, det var noget, man bare sådan lige kunne gøre for nogen eller noget. Men det er så være flink, ja. Ja, for helvede da. Skal der lige ind og have fundet ham bagefter. Hvad står der her? Hvad er det for noget, det her? Ja, der er sgu høre den. Ja, nu. Åh. Oh. Hvad har du fundet? Et keyboard stand, du ved sådan et, man kan sætte på. På hvad? Ja, det er det, jeg lige skal finde ud af. Nå, ah, okay. Jamen, det var godt. Du skal nok satse på, at vi er her i morgen omkring 7-tiden, hvis det er, fordi jeg går nok lidt inden du er klar. Ja, du kan enten markere, og så trække runden om dem alle sammen, og så trykke download deroppe i topbjælken. Så kan du downloade alle modsen derinde på én gang, i stedet for en og en. Der er ikke godt nok sådan, Christian. Jeg har ikke selv prøvet at hente dem egentlig. Jeg laver da lige en test. Ja, jeg gør lige det. Men det skulle vi jo nok have gjort. Hvad kan du lige forklare? Jo, det er bare at markere det hele, og så højreklik, og så hent. Nå, okay. Lad os lige høre, om du fik fat i det. Thank you.
Jeg tror fandme nemme, vi er færdige med at køre gødning nu. Jeg sender lige det her til dig, så kan du se på senere. Ja, okay. Skal låse min konto, og det tager op til 24 timer. Ej, hvad for noget? Læste du det ikke, Christian? Jeg tror, jeg... Okay. Nu prøver jeg lige at så gå ind, og så henter jeg hele skidtet. Ja. Det har jeg sgu ikke hørt før, det der. Nej, det vil starte bare. Prøv lige at bare lige at markere en med den venstre mus, og så tryk Ctrl A, så den markerer alle sammen. Og så højre klik og tryk hent. Det skal han ikke gøre. Det kan godt ske, at der er en sikkerhedsforanstaltning der fra Microsoft, hvis ikke det lige virker først eller anden gang. Det lyder sgu mærkeligt. Det har jeg sgu aldrig været udsat for før, desværre, havde jeg nær sagt. Er du med, Christian? Ja, på hvem måde? Jamen, jeg var sgu lige... Ja, det måtte sgu næsten være. Du er mere end velkommen til at prøve igen i morgen. Nu ved du jo, hvor de er. Så det er bare at hente dem, når du kan få fat i dem. Og så komme ind, når vi kører. Det er der ingen problem i. Det har jeg sgu aldrig hørt før, det der, Christian. At den laver sådan nogle numre. Nej, Martin, han havde også lidt problemer, men det var jo så ikke noget med det der. Nej, det var så Steam. Ja. Ej, det var også fordi Steam, det var helt nede dengang. Ja. Det ligner jeg ikke det. Jeg har godt tænkt mig ordentligt maskinehus i stedet for det her åbent halvpis. Ja. Sat han ned med den bil, han holdt da ikke tilbage. Kæft en tegning. Det er meget aggressiv herinde, synes jeg. Ja, biler. Ja. Det er fandme meget, hvis man kører i Aalborg. Ja!
Bij fijn stak door, hè? Hallo? Ja. Der var lige noget i fjernsyn om hende. Ja, hende deroppe ved Alice, der fik slået hendes børn ihjel. Jo. Det er en ting, der svinger endnu. Bare forhåbentlig. Nej, jeg er. Nå? Hun er jo ikke død. Det er jo børnene der. Okay. Ja. Det var ikke så heldigt. Og en dum møgdyr. Og Michael, den slår den der app til der. Faktum, hvor fanden skal jeg smide det her møg hen? Det skal jeg bare ligge der, indtil vi skal have spredt. Det er derfor, det er i Mønsdag, jo. Der er jo sat med ingenting endnu. Ja, den kan blive noget fuld, den her. Så må vi have spredt mange gange, den er fuld. Jeg synes bare, det er åndssvagt, at der ikke står, når man står her, hvad der, hvor meget der er. Hvor mange køer har vi egentlig? Et par stykker? Det ved jeg sgu ikke, du. Hvorfor kan jeg ikke komme ind på ham der i jpc.dk? Åh, oh, det kan jeg her. Ja, ja. Nå ja, selvfølgelig. Så er der jo liv i hans kanal også, selvom han ikke selv er der. Det giver jo god mening. Ja, det er sgu i orden, Pedersen. Super duper. Så håber vi, det virker der. Du har en narkokasket på. Åh, det er jo galt her med det pisgræs. Når vi kommer til efteråret her, så må vi hellere tage ud med motorsaven og så lige fælde nogle skille. Vi får et større marker, hist og pist.
Yep. Så. Hvad har vi? Vi skal lige ud og have kigget på resten. Det der på Mark 5, det kan jeg ikke få til at tage mere gødning. Det kan jeg ikke rigtig forstå. Det er kun den ene del af stykket, der kan blive rigtig fin. Prøv at se, hvordan det ser ud. Jamen, skal vi tage bilen og så lige gå op, okay? Det kan du godt. Hvordan har jeg smidt den her? Og den står helt herovre. Tror du, der er en lørdag, du kan her i starten af oktober? Jeg ser lige min kalender. Altså, det er i morgen. Hvad? Det er i starten af oktober. Ja. Men jeg tænkte, når lørdag... Altså, jeg ved helt bestemt, at jeg har ikke noget for på lørdag. Men det er ikke sikkert, at det kan passe ind i dit kram. Næste lørdag, tænker jeg. Næste lørdag igen. Den 12. Okay. Men det finder vi lige ud af. Ja. Lad os gå ud og kigge på sager. Yes. Så vil vi lige over i den anden side og kigge også, hvor de er mere fertilized 66% af 67. 67? Ja, vi kan godt tage bilen lige og frejse derovre. Klar? Ja. Man skulle fandme tro, der har været noget andet dernede i marken, siden det ikke er ens. Ja, det ser meget underligt ud i hvert fald. Ja, det synes jeg. Det kan være, det er længere frem, det er jo ikke. Nej, håb for helvede, det var ikke så godt. Nej, det skulle de ikke være. Ja, der står også kun 66%. Men hvorfor fanden er de så stadig? Det er derfor. Vi skal lige lidt længere ned. Så er de stadig 100%. Hvorfor helvede kan de så ikke tage det på resten? Det kan være, at Bubber han har noget med det at gøre. Det er sgu da godt ske. Jeg prøver lige at hente den, det er gået en spørger igen. Vi har i bund og grund egentlig nogle travler. Jamen, så er vi også klar, når der kommer nogen ind. Ja. Det er rigtigt. Er ikke nogen med, at du købte ind til Martin, fordi at, han måske ikke kom ind? Jo. Jo, lige præcis. Det er ikke gået for godt. Det var mærkeligt, hvorfor den blokerer i 24 timer, det er Christian. Hvad står ikke? Der står, at den skal låse min konto op, og det tager 24 timer. Ja. Det forstår jeg ikke rigtig, når det skulle... Jeg har aldrig hørt om før. Men det er heller ikke. Nej, det skulle være åbent hele tiden, det der. Jamen, på mig, Henrik og Martin har jo været inde på den. Ja. Nu sagde jeg mig selv først, det er ikke pænt. Ej, det er lige meget. Det er her ikke, så det er lige meget. Ja.
Det var da vist lige den nærmeste om, hvad jeg kom på her. Det tror jeg. Så kan jeg lige måske mig grænt derovre. Og det har du ikke fået mærket til endnu? Nej, men jeg skal bare lige... Jeg skal lige trille... kontorstolen en meter til højre, så kan jeg lige få fat i det, så kan jeg lige trække derovre. Okay. Men det er tungt som ind i helvede. Er det ikke bare en 27-29? Jo, men jeg står ligesom på den stand. Nå, har du den endnu? Ja, ja. Tager skudt imod. Det er de ikke. Det var mærkeligt. Det kan vi godt opgive. De kommer nok aldrig længere. Bare vi skal sige, det var det for i dag, så. Jeg skal nok stå og kigge med. Ja. Men så kan jeg sætte tiden lidt op i morgen, når jeg kommer hjem, så vi kan nærme os og komme i gang med de majs der. Ja. Tror ikke det er en god idé? Jo. Du må også høre, at der kommer lidt hjælp i morgen. Ja. Det er nøjagtigt. Jamen uanset hvad, så siger vi tak for i aften til dem, der kigger med endnu.